Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Green Comfort. Her er vi fat i en super lækker hjemmesko, lavet i rigtig uld, og den er håndlavet. Man kan faktisk se her på siden, der er lavet nogle små tegn. Se på den her, der er tre små pinke streger. Følger der en lille folder med indeni, hvor man kan se, hvem er det en, der har siddet og lavet den her. Den er lige til at stikke i. Alt er lavet i uld, og så sidder der sådan en lille krab på her, bare lige for at holde lidt tilbage. Sålen indvendig er også uld, og som man ser nedenunder, så er der ruskinsåler. Og mellem de to lag ligger den her lækre sål, der hedder Energy Sole for Green Comfort, som er en tyk stødabsorberende sål, som former sig efter foden, når man går. Og man kan aldrig træde den sål helt flad. Så den er dejlig lækker blød at have med, og man kan også tillade sig lige at tage den med op i sofaen. Har lyst til at vide mere om hjemmeskoen, så spørg mig, eller kig forbi.